Det har vi så her gjort. Nu prøver jeg lige at lave en film med her gjort. Han er gået herude i vores nabolag i anden måneds tid nu. Det er helt fantastisk simpelthen. Og man kan bare komme helt tæt på. Det har jeg også taget nogle billeder af. Jeg tænkte, at nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan filme ham lidt. Se der. Vi får faktisk højere lige nu, den hund. Det er, så vidt jeg kan se, så bliver det en ulige 12 ender. Hvad så, herr Hjort? Er det en god dag?